Jeg ved ikke, om du har set den her plakat før, men det er en, jeg har lavet sammen med min ven Mathias. Og der står på, glem ikke livets korthed, dødens realitet og evighedens længde. Og så er der et par citater af Jesus her nedenunder, hvor der står, for hvad nytter det et menneske at vinde hele verden, hvis sjælen går fortabt? Og et mere, hvor der står, kom til mig, alle I, som slider af trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Jeg tror, det er sjældent, at vi mennesker, vi tænker over, hvor kort det her liv det egentlig er. Men jeg tror bare, det er så vigtigt at blive mindet om. Jeg tror, det er vigtigt at blive mindet om, hvor det er, vi skal investere hen. Hvordan vi prioriterer vores tid og vores penge. Og vores værdier. Hvor har vi dem henne? Er det nogen, der er plantet dybt i os selv? Og plantet dybt i det her liv? Eller er det noget, som rækker videre ud, som har rødder ind i evigheden? Nogle gange så bliver det bare rigtig, rigtig stærkt for mig, hvor lang evigheden er. Der nogle gange så viser Jesus mig virkelig, hvor alvorligt det her det er. Hvor vigtigt det er at træffe de rigtige valg i det her liv. Ikke i forhold til uddannelse og arbejde og familie og børn, eller hvad det nu er, ikke i forhold til de små ting der, men i forhold til evigheden. Hvor skal jeg tilbringe min evighed hen? Når jeg læser i Bibelen, så går det bare op for mig, hvor stor kærlighed Gud han egentlig har til os. Igen og igen og igen, så vender Gud sig til et folk, som vender ryggen til ham, og som gør oprør mod ham, og som er utro over for ham med andre guder, med afguder, med statuer. Og på samme måde gør vi faktisk også i dag. Vi har vendt os fra Gud. Vi har vores egne afguder, vi har os selv på førstepladsen. Vi har alle mulige andre ting, og så kommer Gud måske langt nede. Eller også så kommer han slet ikke dernede i rækken. Så vi har andre guder, ligesom på Bibelens tid. Men på samme måde som på Bibelens tid, så står Gud bare igen og igen og rækker hænderne ud mod os og siger, kom til mig. Det er en længsel Gud han har i sit hjerte om, at vi må komme til ham. For det er så vigtigt, fordi der er ingen andre steder, vi kan finde frelse end hos Jesus. Også bare når vi læser evangelierne, hvor langt Jesus han egentlig gik for at kunne frelse os. Gud han fandt det ud af, eller det vidste han allerede fra starten af, men i Gamle Testamente, hvor han bare rækker ud efter det her folk, som ikke vil lytte, som ikke vil vende om til ham, at så var han nødt til at komme selv til jorden og vise, hvem han var. Så han kom, det var ikke engang, han var ikke engang et almindeligt menneske, kan man sige, men den høje og hellige og store og almægtige Gud, han lod sig føde som et spædbarn i en stald, ned i en lille krybbe. Fordi han ville komme til os som menneske. For at komme ned på vores vilkår og møde os lige der, hvor vi var. Og der, hvor vi er. Og så levede han hele det her liv, vi ikke kunne leve. Han levede et liv helt uden fejl. Helt uden nogen forkerte handlinger. Nogen forkerte tanker. Eller noget som helst. Men alt det, han gjorde. Alt det, han sagde. Alt det, han tænkte. Det var i kærlighed til dig. Jeg synes, det er så stort. Og hele den tid, han levede, der vidste han, at en dag så skulle han blive korsfæstet. Han vidste også, at han ville opstå igen. Men han havde hele tiden den her tanke om, han vidste bare, at han skulle korsfæstes. Han vidste, at han skulle piskes og udstilles og hånes og spyttes på. Og det var faktisk en del af hans hverdag også, det her med at blive hånet og spyttet og mobbet. Men til enhver tid, der kunne han have sagt fra. Han kunne have sagt, nej, jeg gider ikke de mennesker. Jeg tager hjem igen. Jeg vil være i himlen hos min far. Jeg vil leve i evigheden for mig selv. Og så kan de mennesker passe sig selv. Men selvom at vi bare blev ved med at håne ham og være efter ham. Og ja, der var på et tidspunkt, de var ved at kaste ham ud over et bjerg også. Fordi de blev så sure over, at han sagde sandheden til nogen. Selvom de blev ved med det. Selvom vi blev ved med det som mennesker. Så blev Jesus ved med at møde os med kærlighed og sige, mennesker, jeg elsker jer. Kan I ikke se, at jeg er kommet så langt for at møde jer med min kærlighed?
Hvordan vil du møde Gud? Hvordan vil din respons være på Guds kærlighed? Ikke nok med, at han levede det her liv, og han kunne have sagt fra, men også det, at han blev korsfæstet. Der kunne han også have sagt, nej, nu er smerten for stor. Jeg vil ikke mere, men det gjorde han ikke. Det er helt vildt fantastisk. Jesus, han gik hele vejen. Det var ikke det, han ikke ville gennemgå for din og min skyld. Han blev ved med at sige til dig, eller han ville blive ved med at holde fast i dit navn, hvis han havde sagt, nej, jeg vil ikke have noget med dig at gøre. Hvis han havde sagt det, så kunne han være blevet fri. Men fordi han sagde, jeg vil blive ved med at holde fast i lige præcis dig, så blev han straffet. Fordi det var din straf og din skyld, dine forkerte handlinger, dine forkerte tanker, dine forkerte motiver. Det var alt det, han tog på korset. Hvordan er din respons på det? Hvis bare jeg kunne sige med ord, hvor stor kærlighed Gud har for dig. Men det kan jeg ikke. Jeg burde måske slet ikke have lavet den her video. Fordi jeg begrænser Guds kærlighed så meget ved bare at sætte ord på det. Det er så stort, det Gud han har gjort for os. Vi fatter det ikke. Jeg fatter det ikke. En gang imellem, så bliver det lige lidt større for mig, hvad Gud egentlig har gjort for mig. Men jeg forstår det virkelig ikke, hvor stort det er. Men det er helt vildt. Og så siger han til os i dag, mennesker, I må ikke blive der. I må ikke blive der og så bare sige, jamen det er da dejligt, Gud han elsker mig. I må vende om til mig, siger Herren. Vend om til mig. Jeg gik hele vejen for jeres skyld. Der er ikke det, jeg ikke har offret for, at I kunne blive frelst, for at vi kunne have fællesskab med hinanden. Nu siger jeg til jer, vend jer til mig. Søg mig, mens jeg er at finde. Livet det er så kort. Evigheden er så lang. Dit forhold til Jesus, det er det, der afgør, om du kommer til at bruge evigheden på den nye jord sammen med Jesus og alle hans folk, eller om du kommer til at brænde i ildsøen sammen med Satan og alle hans dæmoner og alle, der ikke fulgte Jesus. Hvis jeg bare kunne sætte ord på, hvor vigtigt det er. Hvis jeg bare kunne sætte ord på, hvor kort det her liv det er. Hvor lang evigheden er. Hvis jeg bare kunne sætte ord på det. Jeg vil slutte med igen at sige, som Jesus han siger her. For hvad nytter det et menneske at vinde hele verden, hvis sjælen går fortabt i helvede? Hvad hjælper det så at have haft et fedt liv? Men Jesus han siger, jeg ønsker at give dig en fed evighed. Fuldstændig ubeskrivelig. Og som en parentes til det, så skal jeg også sige, at det er ikke noget træls liv at leve som kristen. For mig der er det rigtig, rigtig fedt og rigtig, rigtig spændende. Jeg kunne ikke forestille mig noget mere spændende liv. Nogle de siger, at de vil leve livet, mens de kan, og så vil de blive kristne, når de bliver gamle. Jeg siger, hvorfor nøjes med det? Hvorfor ikke tage del i ham, som er livet nu? Det er alt værd, og det er helt fantastisk, og det er så vigtigt. Og Jesus han siger så, når vi bliver mødt af den her afmagt, hvor vi står, jamen hvad skal jeg så gøre? Jeg kan se evigheden er lang, jeg kan se livet er kort. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan se det er alvorligt. Jeg kan se, at jeg skal dø en dag. Så siger Jesus til dig og til mig. Og det bliver han ved med at sige. Kom til mig, alle I som slider jer trætte og bærer tunge byrder. Og jeg vil give jer hvile